her i dag har jeg lige været i H&M og i nogle forskellige butikker sammen med min mor. Og der købte jeg nogle ting. Og en af de ting, jeg købte, det var de her neglelakker fra H&M. Og det er sådan en beige farve. Den der hedder Dark Hot Red, og den her hedder Beige, og den her hedder Pink Me Up. Og de er super søde. Det er nogle rigtig flotte farver, synes jeg. Især den der, jeg har den på lige nu. Og det er kun et lag, det der. Og den er jeg super glad for. Ja, og den kostede 10 kroner, hvis I kan se det. Ja, det kan jeg nok godt. Og den anden ting, jeg købte, det var... den her super søde skjorte. Og den er bare mega nuttet. Jeg kan lige bare... og den er sådan lidt langagtig, men jeg tænkte, at den var super sød til at have i højtallet. Og den gav jeg 100 kroner for. Og jeg elsker virkelig sådan stof, og den var mega sød. Og den er jeg rigtig glad for, at jeg købte. En tredje ting, jeg købte, det var et af mine bedste køb, synes jeg. Det var den her. Og jeg synes, dens mindste er bare mega sød, og det er en t-shirt. Og så den her lille blomst, den er bare... jeg elsker den virkelig. Den gav jeg 50 kroner for, var det vist? Jeg skal lige se. Ja, det var 50 kroner. Og den er bare sød, og den har de her søde ude i kanterne. Og den er bare, jeg elsker den virkelig. Og det var klart det af de yndlings ting, jeg fik købt. Ja. En fjerde ting, jeg købte, det var denne her. Jeg skal lige finde det rigtigt. Og den er også klart en af de sødeste ting, jeg købte. Den her. Og det er ret svært at forestille sig den. Så jeg prøver lige at tage den på. Og så kan man så have den sådan her. Sådan her. Ja, det er sådan her, man skal have den. Man kan have den sådan her, og så kan man selvfølgelig gøre sådan her. Vi binder den en gang rundt, og så kan man tage den herned, og ja, og den er bare mega sød bagpå. Jeg skal lige se, om den sidder rigtigt. Det gør den. Og jeg kan virkelig godt lide den. Det er også en af de flotteste ting, jeg købte. Og den sidste, og den her, den kan I se. Den gav jeg 150 for. Eller 149. Og den sidste ting, jeg købte, det var de her, ja. Jeg mangler underbukser, okay? Der er også et par prikker til. Det var 3 par. Det var kun fordi, at jeg glemte den, at jeg ikke har flere underbukser, at jeg skulle have nogen. Og så skal jeg lige sige, at jeg skal jo her i sommerferien, der skal jeg til Mallorca. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Jeg får nogle penge med. Så jeg tror, jeg kommer til at shoppe lidt. Og det er bare mig, min bedstemor og min fætter. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og det bliver også super fedt. Så så kan jeg også lave et lille haul der. Og så her i sommerferien. Jeg vil godt lige fortælle, hvad jeg skal. Vi får sommerferie på
torsdag, tror jeg. Ja, vi får på torsdag. Altså, en uge igen. Ja. Så, næste uge, torsdag. Så om fredagen, så skal mig og min veninde i sommerhus. Sammen med min morfar selvfølgelig. Og det bliver bare en weekend sammen med min veninde. Og det er første gang, jeg har prøvet at have en med derop. Så det glæder mig bare vildt meget til. Det bliver super hyggeligt. Så skal jeg så på idrætsskole. Og så et par dage efter, så skal jeg så rejse til Mallorca. Og det glæder jeg mig super meget til. Og det er en uge. Så når jeg kommer hjem på Mallorca, så skal jeg rejse til Tenerife i 2 uger. Og det er bare, plejer at være super godt, og det elsker jeg bare. Så jeg håber også, I får en så god sommerferie. Og hvis I gerne vil... jeg vil super gerne læse jeres kanaler, hvis jeg også læser min. Så jeg vil rigtig gerne læse jeres kanaler, hvis jeg også læser min. Så skriv lige en kommentar med jeres kanaler, så vil jeg rigtig gerne læse dem. Og så skal jeg nok gå tilbage. Hej hej.